jeg vil se hende ordentligt. Og jeg blev sådan helt, nej, nu får du ikke lov. Ja, det kan du glemme. Selvfølgelig fik hun lov at stå og kigge. Men det er faktisk første gang, der reelt set, altså han er også meget blåt tøj, men det er reelt set første gang, der egentlig var en, der sådan var sådan, jeg skal se hende. Og i mit hoved, der er sådan, men du kan da ikke være i tvivl om, at det der er en sød lille dreng, det der. Altså, men det kan man jo sagtens, fordi de ligner jo hinanden. Altså, han er 5 måneder nu, ikke? Og det er et par måneder siden. Der kan du sgu ikke se forskel, hvis ikke du ved det. Altså. Men vi var altså også lige vidne til, der på vej til Greta, der sidder vi bag et andet ung forældrepar i flyveren, og de har en dreng med på samme alder som Milton. Og jeg har lige stået op i midtergangen med Milton på armen og hoppet, fordi at Milton han brokkede sig lidt, og faren der sad foran, og så også lige stået i midtergangen med deres lille dreng og hoppet, fordi deres dreng også brokkede sig lidt. Og der ser jeg så, at han har en blå sut i munden, og tænker derfor, at det er nok en dreng. Og siger så, han gider heller ikke at sove, og faren siger, nej, det gider han ikke. Så det var en dreng. Ja, min intention om den blå sut, den var rigtig. Intuition om den blå sut var rigtig. Og så sætter vi os ned igen, og der kommer så sådan en styrt gående, og siger først til Maja Asger noget med den her sele, Milton skal have på, og kalder Milton for en ham. Går videre til forældreparret foran, og fortæller det her med den her sele også, og kalder så deres dreng for en hund. Hvor de her forældre, de sidder og kigger på ham og sådan lidt, okay, tusind tak, han er en dreng. Og man kunne bare se den her, altså han blev så flov, og var virkelig undskyldende, og hele situationen blev enormt akavet, og mig og Asger sad begge to og begyndte at kigge lidt ned i gulvet, og kunne ikke rigtig lade være med at smile, og sad og skulede lidt til hinanden, og var sådan lidt, oh god, det er rigtig pinligt det her, fordi vi sidder så tæt på hinanden, de har også hørt, at han har snakket til Milton. Ja. Vores dreng ligner mere end drengen jeres dreng. Altså, det var virkelig sådan en... Jeg får sådan en situation, og sådan, jeg siger det ikke. Jeg siger bare, ja, okay. Jeg går bare med den. Ja. Så må de godt tro, at han er pige. Altså, sådan, jeg der ved jeg ikke, om jeg får sådan... Måske lidt for konfliktsky, eller jeg er ikke så god til at gøre... Eller det er jeg måske, uden jeg ved. Men jeg har ikke lyst til at gøre andre mennesker super forlegne. Mm. Så jeg er bare sådan, okay, så tager jeg den bare. Ja, det er en pige. Jeps. Men jeg plejer altså bare, hvis der er nogen, der kalder Milton for en hund, det sker meget få gange. At det, for jeg tror også, jeg er meget glad for blå. Men når han så er blevet kaldt en hund, så har jeg heller ikke sagt, hey, det er en dreng. Ej. Så har jeg måske bare været sådan, ja, han, et eller andet. Ja. Og så har de været sådan lidt, nå ja, han selvfølgelig er... Ja. Lidt smooth. Ja, undskyld, jeg kom til, ja, selvfølgelig en han. Bare sådan lidt, ah. Arvin, du sagde hun, fordi du troede, det var en pige. Du kan ikke redde den nu. Nej. Du kan ikke bare stå og sige, ja, selvfølgelig er det en pige. Det er jo heller ikke noget reelt at blive sur over. Nej. Altså sådan, det er jo en ærlig fejl. Apropos det at blive sur, eller sådan. Men hele den her med at have forventninger op til ens kønsscanning. Og det var en smooth overgang. Ja, men at andre også har, kan man sige, forventninger, eller sådan, har i hvert fald en masse kommentarer. Altså, Frederik, kan jeg huske, en af hans kammerater sagde, gud, hvor jeg bare håber, det bliver en dreng for dig. Altså virkelig sådan, by heart, jeg håber bare, det bliver en dreng. Altså puha, hvis det er en pige. Og det ender så med at blive, kan man sige, en pige. Og hvor det sådan, han har også ikke hørt noget fra kammeraten i forhold til det siden. Men der har virkelig været meget, også da Frederik som mand er kommet ud efterfølgende. Der er jo den der sådan, rigtige mænd laver drenge, og der er også den, der så siger, at rigtige mænd laver prinsesser. Men har I oplevet sådan den der forventning, folk også har haft til, hvad det er for et køn, det skulle være? Jeg synes ikke, det var slemt hos os, faktisk. Men jeg tror også, vi var ret afklaret med at være sådan, jeg tror begge to, vi havde sådan en, vi kunne godt tænke os en dreng som nummer et, sagde vi, men at vi ville blive glade for begge to. Sådan, som jeg husker det i hvert fald, så synes jeg, det var bare sådan, det var ligesom vores svar. Det kunne være fedt at starte med en dreng, men altså, er det en pige, så er det jo sådan der. Altså, ikke, okay, det lød meget negativt, men så er vi selvfølgelig også glade. Det var sådan det. Ja, man ligesom ønsker bare mest et sundt og rask barn. Præcis, men det er jo selvfølgelig det, der er vigtigst. Selvfølgelig gør man det. Men er det en dreng, så vil det ikke gøre mig noget, fordi at jeg tror også, ligesom Signe, at jeg vil være bedst som drengemor først til lige at få prøvet det af, fordi en dreng er lidt mere robust end en pige, forestiller man sig på en eller anden måde. Der er sådan lidt, det er ikke lige så, lige så pussenusse og åh nej, hvad nu hvis der sker noget? Og i virkeligheden... Er det ikke bare, hvad man gør det til? Så er det jo bare det samme på en eller anden måde. Altså nu der er kun én pige i min mødergruppe, og hun er da lige så vild som Milton. Der er ingen forskel. Og hun er nok også grunden til, at jeg tænker, at skulle jeg få en pige næste gang, så har jeg meget mere mod på det, end hvis jeg
kun havde prøvet at have Milton, fordi jeg ville tænke, der er umuligt nogle piger, der kan være lige så vildt som Milton. Jeg har da også mødt drenge, der er meget altså milde og ja. Meget sådan sarte. Og det er jo, det kommer an på, hvilket barn du var. Ja, altså sådan, ja, det er fuldstændig, ja, ja. Men det kan også godt være, at det er sådan en drengeting, den der med, altså mand mod mand, at det er sådan, puha, hvor jeg bare håber, at det bliver en dreng for dig. Asger har jo nogle gamle folkeskolevenner, som vi ses med. Han har de er sådan tre drenge, og vi er så også tre kærester, sjovt nok. Og vi er alle sammen helt vildt gode venner, og har faktisk født sådan en trip-trap-træsko, der er lige 4-5 måneder imellem alle børnene. Og Milton er så den ældste. Og jeg ved, at Asger troede jo, at det var en pige, og fandt så ud af, at det var en dreng, hvilket han var meget okay med, for som han også selv sagde. Hvis nu man så skulle få en pige, så er der en storbror til at hjælpe med at passe på, når hun engang bliver ældre. Mm. Men jeg ved, at alle de tre drenge havde en forestilling om, at de gerne ville have piger, og alle de tre drenge har fået drenge. Det er faktisk sjovt, fordi typisk synes jeg, at man hører, som du siger, Camilla, og vi skal bare have drenge. Mm. Altså det synes jeg typisk er... Ja, drenge vil have piger. Ja, det synes jeg egentlig typisk er jargon. Det har det i hvert fald været sådan rundt om mig, at sådan, vi skal bare have en dreng. Vi skal bare... ja, sådan generelt set tror jeg dreng, også, at det er sådan, det er. Men jeg tror, at de her tre drenge, de har haft en eller anden forestilling om, at det skulle være... De skulle være en prinsesse på en eller anden måde. De vil gerne have den her lille... prinsesse, og Asger har, før vi snakkede børn, eller det, vi har så snakket børn, men han har måske snakket lidt mere børn, jeg har i starten, der havde han et eller andet billede af en lille pige i en kjole, der kom vrælten hen til ham og løftede armene op, fordi hun gerne ville op til sin far. Det er sygt hyggeligt. Ja, lige præcis. Ja. Og så var jeg også sådan lidt kigget på ham, da vi fandt ud af, at vi skulle have en dreng, var sådan, er du skuffet? Hvor han var sådan, nej, overhovedet ikke. Vi skal have en dreng, det er da mega fantastisk, og var sådan helt, helt høj på det. Men det havde sgu været lettere, hvis det havde været en pige, for vi havde pigenavn klar, vi havde. Altså, okay. Der var det der drengnavn, det har vi godt nok været meget igennem. Men vi var ude for til kønsscanning. Vi var ude for, lød sygt intens. vi oplevede til kønsscanning, at da hun siger, okay, du ved, helt det der, kan I se, hvad det er? Jeg er sådan, nej, jeg kan ikke se noget med din grønnede skærm, jeg forstår ingenting af det her, der foregår. Og så siger hun, jamen, det er en dreng. Og så kan jeg bare høre Mathias lige ved siden af mig, har bare sagt, yes! Og så tænkte jeg, det var lige godt sagens. Hvorfor reagerer du sådan? Det synes jeg sgu også lidt akavet. Og så viser det sig så, at Mathias har ved at være vedmål omkring noget med nogle efternavne, hvilken rækkefølge vores efternavn skulle komme, og var det en dreng, så havde han vundet vedmålet. Men jeg måtte lige sige til ham bagefter, var sådan, yesede du, fordi det var en dreng, eller yesede du, fordi du vandt vedmålet? Vedmålet selvfølgelig. Altså, jeg havde været ligeglad, om det havde været en dreng eller pige, for så vidt. Okay. Og der kunne jeg faktisk alligevel mærke, der var et eller andet ind i mig, der lige sagde sådan, nå, det var godt. Eller sådan, det var godt, fordi... Det er igen det der, er det forkert at blive skuffet? Men jeg havde sådan, du skal ikke blive skuffet over, det er en dreng. Men jeg synes ikke, det er forkert at blive skuffet. Altså, det synes jeg virkelig sådan by heart, det ikke er. Altså, hvis man har gået i mange år, eller de sidste par måneder, inden man skal have at vide, hvad det er for et køn, med en eller anden forventning, drømme, scenarier og hvad man ellers skal have omkring det her barn. Altså, synes jeg det er okay, at der lige er en tid bagefter, hvor man lige sådan man lige skal måske... Men også kan man sige, at man skal vende sig til, at det er noget andet, end man havde forestillet sig. 100%. Jamen det skal man. Og igen, hvis man så har gået med det i sit hoved i rigtig lang tid, så selvfølgelig skal man lige vende sig til det. Og som du selv sagde i starten, det kan godt være skuffet, så måske er et hårdt ord at bruge, men... Hvad er et andet ord for det? Ja, men, og det ved jeg nemlig heller ikke helt lige, hvis der er nogen, der har et andet ord for det. Sig til. Sig til. Gerne. Jamen, det er fordi, det handler jo nok ikke om selve kønnet, men det handler om ens egne forventninger. For jeg kan egentlig også mærke, at det, der skete indtil den scanning, var egentlig ikke, at altså, til mig måtte han for så vidt godt sige, yes, jeg er fandme glad, fordi det blev den dreng, jeg godt ville have. Men jeg kunne mærke, at jeg synes, det var sindssygt pinligt, fordi der sad altså en kvinde og scannede. Og det var helt det der, som vi jo lidt prøver at gøre op med lige nu. Sådan, er det ok? Altså sådan, tænk hvis det så havde været en pige, og vi bare var begyndt at græde. Havde det også været okay? Men det hører man jo om folk, der gør. Præcis. Altså at de bliver virkelig, virkelig, tror jeg, chokeret over, at de måske troede, der lå en pige, og så ligger der en dreng i stedet for. Men hvis man har gået i, hvad er det jo, 14 uger eller et eller andet, hvis man så nok ikke vidste så lang tid. Men hvis man måske har gået i små 8-10 uger og forestiller sig, jeg har en dreng i maven.
jeg har en dreng i maven, jeg skal det her med ham, jeg skal det her med ham, vi skal have den her farve og alting. Og det er så en pige, jeg tror også, jeg ville skulle bruge en uge eller anden på det. Altså lige på at sige, eller jeg ved ikke, jeg kan ikke sige, hvor lang tid, men jeg tror da også helt sikkert, at jeg lige skulle sige sådan, det blev simpelthen en pige. Og der er det rent nok, at skuffet er måske, altså sådan, det er meget negativt lavet. Det bliver lidt negativt. Det er nok egentlig ikke det, der reelt set er pointen, fordi uanset hvad, er man ikke skuffet over at få et barn jo, som jo klart er det vigtigste. Men det er hele det der forventningen, der lige skal vendes. Altså jeg har jo min bedste veninde, hun har en datter på 3, og de ville ikke have kønnet at vide i hele graviditeten. Og jeg synes, det var så mega irriterende. Men det eneste, jeg kan huske, vi har snakket om i den her graviditet, det er faktisk pigenavne. Og da hun så fødte, hun var sikker på, at det var en pige. Da hun så fødte, så kommer der jo så en pige ud. Men der har hun også sagt, at jeg var blevet dybt chokeret, hvis jeg havde fået en dreng. Jeg havde en følelse af, at det var en pige. Og ud kom der en pige. Mm. Men var det blevet en dreng? Jeg var blevet dybt chokeret over det. Mm. Og det kan jeg egentlig godt forestille mig. Jeg havde selv, da jeg var gravid med Milton, lige pludselig fandt jeg ud af, at min mave var sgu ikke lige så, sådan basketball rund, og hvorfor var den sådan lidt avocadoformet, og det var jo mest piger, der var sådan. Og avocadoformet? Er det rigtig nok, at maverne de viser, hvad man skal have? Og det er igen det der med, da jeg så fødte Milton, der var jeg sådan meget, er det en dreng? Har du set tissemanden? Er det en dreng? Før jeg sådan kunne slappe af i det, fordi hvis der var kommet en pige ud, så tror jeg, du bliver taget fuldstændig. Vitterligt, jeg var, ja, bogstaveligt talt, ikke? Jeg er totalt nøgen og sårbar, og så kommer der en pige ud til mig, hvis jeg havde altså gået i 9 måneder og forventet en dreng. Godt nok være mærkeligt. Jeg var blevet helt mindful. Men jeg tror også, det der er vildt vigtigt, når man sådan snakker om det her omkring køn. Altså igen, der er jo ikke nogen, der er i tvivl om, at man selvfølgelig ønsker bare et sundt og rask barn, som har, kan man sige, hele kroppen i orden. Og det er der, hvor at jeg også nogle gange kan føle, at det bliver sådan lidt tabulagt at snakke om det her med køn. Fordi folk jo er sådan, jamen, skal du ikke bare være glad for, skal ikke bare være glad for, at I får et sundt og rask barn? Sådan, jo, men det er jo ikke det, vi står og snakker om lige nu. Fordi selvfølgelig er det jo alfa og omega, og det er det der øverst på listen. Men nu snakker vi om køn, og vi snakker om forventninger. Og det der synes jeg også er fint at sådan, måske sådan lige sprede fra hinanden. Men jeg kommer faktisk i tanke om min graviditet, da vi havde fået at vide, det var en dreng. Og vi sagde, at det var en dreng, så var der faktisk nogen, jeg kan ikke helt huske, hvem det var, men det var nogen i min familie, der sagde til mig, hvorfor vi ville vide kønnet. Hvor jeg så var sådan lidt, vi betalte for en kønsscanning, fordi vi var nysgerrige på, hvad det var, der lå inde i min mave. Jamen er det ikke lige meget, så længe det er raskt? Hvor jeg sådan lidt, for det første, så er det ikke det mere. Det er en han. Nu har vi fået kønnet ud. Og jo, selvfølgelig er det lige meget, så længe at barnet er sundt og rask, men nu ved vi det. Lad være med at fucking mommy shame mig allerede, altså. Ja. Det var virkelig, hvor jeg stod lige pludselig og fik sådan, altså skulle jeg have dårlig samvittighed over, at jeg havde betalt for en kønsscanning, eller det er mine penge, jeg har ikke nasset mig til de her penge, jeg har arbejdet for at få de her penge, som jeg kan bruge til at betale for den her kønsscanning, det er mine penge, det er ikke dine penge, jeg bestemmer selv, hvad jeg bruger dem til. Jamen jeg forstår principielt godt, hvor de kommer fra, fordi sidder man for eksempel som barnløs, så er det jo vanvittigt provokerende, kunne jeg forestille mig, at folk er sådan, jeg blev bare super skuffet, da jeg hørte, det var en pige, eller sådan, hvor man er sådan, eller en dreng, eller whatever. Man er sådan, nå, måske du bare skal være glad for, at du har nogen inde i maven, eller sådan. Og det forstår jeg også godt. Men netop som du siger, lad være mommy shame mig. Ja. Altså fordi, for mig for eksempel, blev det meget mere virkeligt, som vi lige talte om før, at jeg fandt ud af, hvad det var for et køn, jeg havde inde i maven. Det blev flyttet fra at være lidt en ting, til faktisk at være et barn, og faktisk være en lille dreng. Jeg ventede, og wow, hvor var det sindssygt. Og det er et aspekt af det, som, det synes jeg, altså, intet af det skal udskammes, men det synes jeg er helt vildt at udskamme sig. Jo, selvfølgelig er det, og det er det også, om man hellere vil have det ene eller det andet. Selvfølgelig er det vigtigere, at man har et sundt og rask barn. Men nu er sagen det, at det har jeg, og jeg har været så heldig at blive velsignet, skulle jeg til at sige, med et sundt og rask barn. Så man vil også godt altså, gå op i nogle andre ting også. Selvfølgelig må man det, og jeg synes igen hele den der med, at man ikke kan være taknemmelig stadig. Altså igen den der mor, som måske ikke kan få børn, jamen det er da mega forfærdeligt, og det er jo ikke fordi man ikke kan føle med den dame, men at man selv så har nogle andre ting at tænke på med køn og så videre, det synes jeg bare stadig er helt naturligt. Ja, det er altså selvfølgelig igen også at vælge sit crowd, ikke? Altså sidder man i en venindegruppe med en, som er ufrivilligt barnløs, så er det måske ikke der, man skal sidde og brokse over, man muligvis skal have en dreng. Selvfølgelig er det ikke det. Det er nok ikke lige der.
Men sidder man nogle betroede veninder, som måske